Gaming Podcast. Peace. Yo alle sammen, det har man her, og endnu en gang har vi Gaming Podcast, og den her gang har vi gastronomisk gældskabens mester, som er en af de ting, han har. Det er Sindu Chill. Kan du sige hej? Hej sammen. Det er fedt nok, og tak fordi du vil være med til at være med til den her Gaming Podcast. Jamen så fordi jeg må være med. Det er en stor ære. Ja, netop. Og hertil så kan du lige, hvis folk ikke kender til dig, lige forklare hvem du er og hvad for nogle videoer du laver. Ja. Jamen som sagt, jeg hedder Sindu. Jeg er ejeren af kanalen Sindu Chill på YouTube. En kanal, der er i vækst. Jeg er på nuværende tidspunkt på 640 subs, tror jeg vist. Og inden for min kanal, der kan man se det forskelligt. Jeg laver både madlavningsvideoer, jeg laver vlogs, jeg laver en smule gaming, ikke tit, men en gang imellem. Og så har jeg også lavet diverse challenges og alt sådan noget. Så der er lidt for enhver smag inden for min kanal. Jeg har også set din kanal for noget tid siden også. Jeg kunne huske den gang du startede. Og der så jeg faktisk, at du i virkeligheden var på livestreams sammen med andre. Eller ikke sammen med andre, men du var på livestreams i chatten og sådan noget der. Mm. Og hertil vil jeg gerne spørge omkring, hvorfor var det, at du gik ind på danske livestreams? Hvad synes du, der var interessant ved dem? Jeg tror, at det var fordi, jeg har ønsket at støtte op omkring det danske community, hvad end det har været Twitch eller om det har været YouTube, det har egentlig ikke betydet så meget, men jeg synes, at der var noget tilfredsstillende i alle de her mennesker, som er store YouTubere eller store streamere, at de jo rent faktisk laver, hvad kan man sige, de giver underholdning til os, og det koster os intet at følge med. Og det vil jeg gerne belønne på en eller anden måde. Jeg vil gerne vise de her mennesker, at jeg i hvert fald sætter stor pris på det arbejde, som de gør. Og så også for at vise, at det, man behøver ikke at være en stor udlandsk YouTuber med flere tusind subs, for at kunne modtage donationer eller noget af den stil. Det kan sagtens bare være nogle af de små YouTuber eller små streamere herhjemme, som også kan modtage nogle af de her store donationer, som jeg jo gav dengang. Ja, og jeg har i hvert fald stor respekt for, at du har gjort det på den måde, fordi at det giver netop den her lille bitte håb om, at man faktisk godt kan tjene penge på YouTube på en eller anden måde. Og det er også en anden ting, jeg vil snakke omkring til en anden podcast. Men jeg synes i hvert fald, det interessante, det er netop, at når man har den her hobby, som bliver til et arbejde til sidst, og hertil der er det, du har hjulpet, sådan jeg har lagt mærke til folk med at hold den her hobby i live, for de fleste i hvert fald. Og det vil jeg sige, det er stor respekt for. Ja, jeg vil jo tage. Men hertil, der vil jeg også spørge om, hvorfor er det egentlig, du starter din egen YouTube-kanal så? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvorfor starter jeg egentlig min egen YouTube-kanal? Jeg tror, at jeg har haft ideen i lang tid, om at jeg gerne ville starte min egen YouTube-kanal. Dels fordi jeg så rigtig mange andre mennesker, der havde gjort det. Både små og store, altså folk der havde succes og folk der ikke havde så meget succes. Men jeg synes det var et spændende forum, og det var ikke noget jeg kendte så meget til i forvejen. Og så hele det community der var, altså det danske YouTube community er på mange måder, synes jeg, noget af det fedeste ved at være YouTuber overhovedet. Ja, okay. Det er alle de her mennesker man lærer at møde og alt sådan noget. Så jeg tror det har nok været communityet, og så bare det at få lov til at vise sig frem. Ja. Det tror jeg er et behov, vi alle sammen har. Jamen det er også det faktisk. Det var også en af grundene til, at jeg startede min YouTube-kanal. Det var faktisk også at lave den her form for danske community, eller form for et samlested for det danske YouTube-community. Og faktisk, ja. Nu har jeg lige glemt at sige det, men faktisk jeg har nu en Discord til alle jer derude, som gerne vil høre med på nu. Jeg har en Discord, så hvis folk er interesseret i at snakke med mig, eller andre, som måske kommer på min Discord, jamen, så er der et link nede i beskrivelsen til den. Og formålet med den her Discord, det er for det første, at få folk derind, sådan at de kan snakke med hinanden og lave videoer sammen med hinanden. Jeg havde lavet min Steam-gruppe på et tidspunkt, hvor folk kunne spille sammen og sådan noget, men det gik ikke så godt, og der var ikke så mange, der kom på. Men jeg håber, at folk kan komme ind på Discorden, sådan at folk kan møde hinanden og snakke sammen. Nu er der allerede de her Facebook-grupper, og jeg regner også med at reklamere for dem derinde også. Så i hvert fald, så kan folk tjekke det ud. Men i hvert fald, jeg synes i hvert fald, det har været interessant, at du startede på den her måde, og jeg håber, at vi kan få den her
danske YouTube community til at gro lidt mere. Jeg har allerede set de her forskellige netværk, som for eksempel Splay og Maze for eksempel. Jeg ved ikke om du kender til dem. Jo, ja, den ja, netop. Og de er jo en form for den her samlepunkt for de her store YouTuber, eller nu ved jeg ikke om jeg skal kalde dem store YouTuber, men bare de her populære danske YouTuber, som er kommet på deres Splay og Maze. Og det er også en mega fed måde at sætte op på. Men det jeg savnede, det var de her form for Facebook-gruppe, som der er nu, som samler alle de her små YouTuber også, bare generelt at snakke sammen og lave nogle videoer sammen og sådan noget. Og det er det, jeg synes, der er manglet. Og det håber jeg, at den her Discord og de her Facebook-grupper, som findes allerede, det kan hjælpe med i hvert fald. Mm. Så nu har vi i hvert fald snakket om lidt om det her community her, og så vil jeg spørge dig, Cento, hvad for nogle danske YouTuber er det, at du kan anbefale, eller du ser mest? Ja, det svinger faktisk meget. Det er ikke sådan noget med, at jeg har en fast favorit, hvor jeg tænker, at den her person, det er en all-time favorite. Det går sådan lidt op og ned, faktisk. Mm. Men lige for tiden, der kan jeg meget lide at følge med på Lasse Vestergaards kanal. Lasse med hatten, som er blevet talt før. Yeah. Og han tror jeg rigtig mange kender i forvejen. Yeah. Han laver nogle rigtig fede ting. Han uploader desværre ikke så tit, som man kunne håbe på. Men jeg synes, det er rigtig fedt, det han laver. Og jeg nyder at følge med i det. Ja. Yeah. Okay. Og så er der også sådan en som, Jens Forum, som jeg også synes er, udover at være en dygtig YouTuber, så synes jeg også, han er et meget interessant menneske. Der er et eller andet spøjst over ham, som jeg godt kan lide. Og der er noget kvalitet og et eller andet originalt over hans videoer, som gør, at man bliver ved med gerne at se, hvad det egentlig er, han nu har fundet på, eller hvad for nogle tanker har han nu gjort sig. Mm. Og han er sådan... Han er aktuel på to fora, så at sige, på hans main channel, som er Jens Forum, men også på hans gaming channel, som hedder Jens In Game. Der er han aktuel, og det kan jeg helt klart anbefale, at man går ind og tjekker, hvis der man har lyst. Ja, okay. Jamen, jeg tror godt, at mange kender til Jens Forum. Det kan være, at der er ikke så mange, der kender til hans gaming-kanal, men altså, jeg i hvert fald også, jeg synes i hvert fald, at hans videoer, de er ekstremt unikke nemlig. Fordi at det er ikke sådan nogle typiske gameplays, og det er heller ikke typiske vlog-videoer, eller det er ikke typiske generelle videoer, han laver. Det, han laver, det er faktisk noget sådan, er lidt out of the box, eller hvad man skal kalde det. Ja, lige præcis. Så... Han tør tage nogle chancer, og det synes jeg er rigtig fedt. Det kan vi godt bruge noget mere af. Ja, netop. I hvert fald i det danske YouTube-community. Folk, der tør at tage nogle chancer. Ja, netop. Og apropos det med at tænke ud i boksen, så er det... Tænker ud i boksen, men i hvert fald, jeg har lagt, siden du har lavet det her gastronomiske galskab, og nu kan jeg så se, at det måske er taget en lille bitte smule, eller måske inspireret, hellere sagt, fra det her How to Basic videoer her. Er det ikke det? Jo, det vil være løgn at sige, at jeg ikke på nogen som helst måde er påvirket af det, som How to Basic laver. Men jeg har fået nogle kommentarer om, at folk de siger, at jeg til stedet kopierer How to Basic. Okay. Og der vil jeg ikke gå så langt. Jeg vil gå så langt som at sige, at vi bruger nogle af de samme virkemidler, og vores stil læner så meget op af hinanden. Men når jeg ser nogle af de videoer, som How to Basic han laver nu, så synes jeg faktisk, at mit materiale bliver mere og mere originalt. Fordi før der handlede det om mad, og om at slå et æg i stykker og den slags. I dag der er det jo noget med at smadre en ovn, og køre en telefon på over i en bil, eller et eller andet. Ja, det er rigtigt, Hvor jeg bruger nogle af de samme ting. Jeg bruger nogle hurtige klip, jeg laver nogle sjove lydeffekter. Men jeg har ligesom et eller andet, hvor jeg siger, at jamen, jeg følger den opskrift, som det er i gang med, og jeg får et resultat, man rent faktisk kan bruge til noget ud af det. Mm. Så jo, helt seriøst, jeg bruger noget af det samme, som How to Basic gør, men jeg giver det mit eget twist, så at sige. Mm. Og jeg synes også, den her danske twist, den er rigtig fed, fordi at det er jo ikke, og det er sådan, det er ikke sådan en lang vlog-video. Det er heller ikke, fordi det er en kæmpe lang how-to, eller sådan en kokkekanal som sådan, det er det jo ikke. Det er sådan en sjov, hyggelig video, hvor man kan faktisk se, hvordan du laver mad, og det virker rent faktisk. Altså, jeg har selv prøvet at tage en af dine lasagne, eller den der lasagne, der du havde lavet. Den har jeg lavet, for eksempel. Altså, og det virker jo. Det er jo ikke fordi, at det er, at, hvad noget, der hedder, at man skal gå igennem sådan kæmpe sådan madopskrift, og jeg ved ikke hvad. Altså, det er bare smash random shit i, og så virker det.
Okay. Ja, lige præcis. Og det synes jeg er virkelig fedt. Det skal du endelig blive ved med, synes jeg. Det jamen jo, så det vil jeg gøre. Jeg var faktisk i tvivl i starten, da det var begyndt at lave den her serie, om jeg skulle være lidt mere detaljeret, og så vise præcis, hvor meget jeg brugte, og alt sådan noget. Mm. Men jeg kan også bare mærke, at det tager bare noget af flowet ud af videoen. Hvis jeg altid skal have overvejelser omkring, jamen, hvordan skal jeg nu vise, at jeg skal have 200 ml af det her. Og så skal jeg finde køkkenvægten frem, fordi jeg skal bruge 300 gram af det her. Og så finder jeg, jamen bare give den gas, bare sted løs. Og hvis folk de gerne vil have en opskrift, så kan man skrive det til mig. Så vil jeg hellere end gerne sende folk opskriften. Nice, ja. Jamen altså, man kan jo se, hvad du laver. Altså, det er jo, altså, du kan jo se, at du for eksempel hakker i grøntsager, eller du tager for eksempel mælk i, eller et eller andet, ikke? Og der kan man jo se, hvor meget du tager i. Det er jo ikke fordi, at man skal jo læse sig frem til, at du skal bruge 200 gram kød, for eksempel. Altså, man kan jo bare se, at du tager og bare smider det i-agtigt. Så i hvert fald, en anden ting, jeg vil snakke omkring, eller faktisk en anden ting, jeg vil spørge om, det er, om der er nogle udlandske YouTubere, som du ser, som du kan anbefale til andre. Det igen, det er lidt ligesom et danske, det går sådan lidt op og ned, hvad for nogen, jeg synes, der er spændende. Men der er selvfølgelig, hvis vi skal fortsætte bort for de helt store, altså vi snakker Markiplier og PewDiePie, den følger jeg, jeg synes, de er spændende. Men hvis vi prøver at tage nogle af dem, som måske ikke er lige så kendte, så er der blandt andet en, der hedder Nobbo. Nobbo? Hva? Eller hvad siger du? Hvad hedder den? Nobbo. Ja, okay. N-O-B-B-E-L. Nobbo, ja, okay. Som er sådan en... det er som mest, hvis man interesserer sig for gaming og den slags. Men han er sådan en, der går ind i lore og historier omkring forskellige spil. Og så snakker han detaljeret om det, og giver en fortælling og sådan noget. Det synes jeg er utroligt spændende. Og han er rigtig dygtig. Ja. Og så selvfølgelig også nogen som Vsauce. Dem tror jeg også, der er rigtig mange, der kender. Ja, det er nice. Som også de er sådan lidt videnskabelige... hvad kan man sige? Ja, det er jo egentlig en kanal, der består af flere forskellige mennesker. Ja, det er rigtigt. Men de snakker også omkring nogle forskellige fænomener og tid og rum og begreber som uendelighed og aldrig og alt sådan. Det synes jeg er rigtig spændende. Mm. Det er sådan lidt nørdet, men det kan jeg så meget godt lide. Og faktisk, det vil være ekstremt awesome, hvis der er nogle danskere, der kunne lave sådan en kanal der. Jeg helt sikkert. Det er måske for meget at forvente, men altså, jeg tror helt seriøst, at det vil blive så meget anerkendt, sådan noget der. Altså, det ville være mega fedt, hvis folk kunne faktisk lave sådan en collab sammen, eller et eller andet, hvor de lavede sådan nogle videnskabelige videoer. Det har jeg ikke set så meget af. Nej. Og helt sikkert, jeg ville i hvert fald subscribe til det, hvis der var en, der i hvert fald bare gav et bud på det. Det var vildt fedt. Det samler vi her i YouTube community. Okay. Det lyder rigtig godt, faktisk. Og jeg tænker på, hvad der, altså, det unikke ved dig, det er jo, at netop du laver de her mad, eller ikke madkanalen, men den her, du laver gastronomisk galskab, og, men umiddelbart så er det jo, at de kanaler, som, eller den eneste kanal, jeg kender til, som er dansk, som også laver mad, det er umiddelbart de her, for eksempel GXP Gaming og nogle af de andre, som har på et tidspunkt lavet det, men de laver det ikke så meget som dig. Altså, jeg kender ikke nogen sådan decideret kokkekanal eller et eller andet lav madkanal-agtigt noget. Så det vil også være nice faktisk måske at se, hvordan man gjorde. Eller der er nogen, der lavede sådan en madkanal. Det ved jeg ikke, om du er interesseret i. Vil du det? Det kunne være spændende nok at gøre. Men som sagt, altid når jeg laver de her madvideoer, det er meget løsbetonet. Og jeg tror, hvis jeg dedikerede en kanal til at lave mad, så ville jeg følge mig forpligtet til, at om jeg så synes at lave et eller andet og få det op. Altså, det er jo det unikke ved dig. Det er derfor, at hvis folk skulle se din kanal, så er det netop ikke kun på grund af det, men i hvert fald det mest spændende ved det, det var jo nok være det. Altså, det ville nok være den her gastronomiske galskab. Og hvis folk skulle lave sådan en madkanal, så skulle der også være sådan en, som de viste med sådan noget som, hvor mange gram man skal bruge af hvad, sådan måske lidt mere fint eller et eller andet, det ved jeg ikke. Ja. Men i hvert fald, okay. Så lige en anden ting, jeg vil snakke omkring, det er spil. Og hertil, der vil jeg spørge om, hvad for et spil er din yndlingsspil? Oha, det kan vi dele op i to kategorier faktisk. Ja, det kan vi gøre. Hvis vi siger gamle spil, sådan et spil, der har en stor betydning for mig, der tror jeg nok, vi er ude i sådan noget som Tekken 3, faktisk.
Et rigtig dejligt Astro-spil. Det har jeg nok spillet meget. Ja, helt sikkert. Det synes jeg er vildt fedt. Også fordi det var et af de få spil, jeg rent faktisk var god til. Den der var lille. Vi havde tit turneringer og sådan noget på min gamle stol. Og der, der husker jeg det som om, at jeg var ham, der var bedst til det. Ja, og lærte af de her combos, og så i flere timer og bare lavede det her practicing, hvor den ene, den overhovedet ikke bevæger sig. Så man kan sidde og finpudse en teknik og sådan noget. Det har jeg brugt rigtig meget tid på. Og selvfølgelig også Spyro, hele Spyro-serien. Det synes jeg også er helt fantastisk. Så det er helt klart et af de ting, der står tydeligt for mig, hvor jeg tænker, det var ret fedt. Sidde med sin PlayStation 1 og bare sidde og chill. Ja, jeg kunne bare, det så jeg faktisk også med hensyn til Tekken 3. Så var det, at på min, ikke skole, men i Kvickly, eller i et center, vi havde, dengang jeg boede i Skive, så var det, at vi havde sådan en turnering også. Og så var det, at man kunne vinde forskellige præmier, og jeg kunne ikke huske, hvad for en plads jeg kom på, men jeg vandt sådan en t-shirt, hvor sådan, det var alt for stort for mig også. Jeg vandt t-shirten, hvor der stod Tekken 3 Tournament, og så var der sådan, der stod, 1998 eller et eller andet. Så det er også mega nice, jeg har den stadigvæk. Og jeg passer den stadigvæk ikke, og jeg synes, det er underligt, men altså, jeg ved ikke, men jeg synes i hvert fald, at det var virkelig en stor ting, da jeg vandt, eller jeg ved ikke, om jeg vandt, men jeg fik den gang. Det var sådan, hvor man tænkte, holy shit, jeg fik faktisk noget for bare at spille spil. Altså, det var ret fedt. Ja, ah, oh, nice. Det skulle jeg have vidst. Så var jeg da taget til folkehjem et sted og ja. Deltaget i turnering. Ja. Nej, men det var også tilfældigt, jeg fandt ud af det. Ja. Men ja, så... Men er de, nu har du de gamle spil. Hvad med de nye spil? Hvad for nogen synes du, der er gode? Af de nye spil, der er jeg meget fascineret. Lige for tiden er jeg rigtig meget fascineret af Overwatch. Oh, ja. Som er det her spil, udviklet af Blizzard. Mm-hmm. Det spiller jeg rigtig meget, alt for meget faktisk, hvis jeg selv skal sige det. Men jeg synes, det er et hyggeligt spil, og jeg sidder tit med nogle venner hen ad aftentimerne, og så sidder vi lige for timer og lige sidder og stener og slapper af. Men ja, jeg spiller også sådan nogle stenerspil, kan man godt kalde det sådan noget. Kender du Stardew Valley? Det sidder faktisk også og bruger en del timer på at spille. Det synes jeg også er ret hyggeligt. Ja, okay. Men altså, nu ved jeg ikke, om du kender til det, men dem, der har lavet Smite, de har jo lavet et lignende Overwatch-spil. Det ved jeg, om du kender til, som hedder Paladins. Jo. Hvad har du prøvet? Jeg har faktisk... Ja, det har jeg faktisk. Ja? Hvad synes du om den? Jeg synes på inden for forsøget, det skal de have. Men det er... Det er sgu ikke lige mig. Jeg kan også se, men der er også nogen, der helt ikke kalder det for fattigmands Overwatch. Ja, yeah, det er også... Altså, det er jo gratis, så det er jo det, man skal forvente af det jo. Ja. Men jeg synes, at et gratis spil at være, så synes jeg faktisk, det er ret fedt. Ingen tvivl om det. Men selvfølgelig, hvis valget stod imellem, om jeg lige vil sidde og spille et par timer Paladin eller Overwatch. Så bliver det svindelig. Så bliver det svindelig Overwatch. Altså, det er også fordi, man kan heller ikke sådan umiddelbart slå Blizzard i sådan nogle spil der. Altså, det er sådan en form, ikke et monopol, men det, man kan næsten ikke slå dem i det. Nej, de er, de sidder ret højt op i hvert fald. Ja, de er svære at røre, så at sige. Så, men jeg synes helt klart, at altså, sådan et spil som for eksempel Paladin, jeg synes også, at det giver en, hvad kan man sige, et indtryk af, at nogle af de lidt mindre spilproducenter rent faktisk også kan noget. Altså, de har sgu også noget at byde på. Man kunne faktisk næsten sammenligne det med det her YouTube-community, vi er i. Sådan, der er de her, noget der hedder populære YouTuber, som kan bare det her god kvalitetsvideo her. Men der er også nogle små YouTuber, som dig for eksempel, som ikke har så mange subscribers, som stadig kan finde ud af noget faktisk, som også er interessant at se på. Tak. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes, der er sindssygt meget, hvad kan man sige, potentiale i, hvad kan man sige, i den del af YouTube, som jeg befærder mig i, eller de mennesker, som er på samme niveau, som jeg er, rent subscriber-mæssigt, hvor jeg også tænker, hvorfor er de ikke blevet opdaget endnu? Altså, det forstår jeg virkelig ikke. Jeg tror ikke, der er så langt imellem top og bund. Og det er også derfor, det som du snakker om, det her med, jamen så, hvorfor nogle af de lidt mindre YouTuber går sammen, skabe et eller andet, og få gjort opmærksom på, at vi er her, så at sige. Fordi der er sindssygt mange, der er utroligt dygtige, og nogen, hvor man tænker, jamen,
Det som de kan, det lærer jeg aldrig at kunne, uanset om jeg startede nu og til jeg var 100, altså. Men der er for eksempel, faktisk, nu laver jeg måske et shout-out her, men altså Bastian og Kortfilm, de har lavet sådan nogle små korte film. Og man kan måske sammenligne det med Flames Man Ones videoer for lang tid siden. Men de laver også kortfilm, og det Bastian og Kortfilm, de gør, de er det, at de laver dem ikke for lange, og de gør sådan, at det faktisk er interessant at se, faktisk. Og hvad det hedder, og der synes jeg, at de mangler lidt flere seere, fordi de har virkelig den her potentiale til at blive store YouTuber. Det er i hvert fald en af dem. Der er selvfølgelig mange andre jo. Mm. Og det er blandt andet dem, jeg også har lavet shoutouts ud til jo, på mine anmeldelser af YouTuber-videoer. Altså, de har alle sammen potentiale til at kunne blive større, hvis de bare ligesom på en eller anden måde spredte budskabet noget mere, linket til Facebook-grupper eller et eller andet. Ja. Og jeg ved ikke helt, hvordan man ellers skulle sørge for, at de her små YouTuber, eller det, som man kan mange subscribers, bliver mere set. Så jeg vil spørge, om du har nogle tanker om, hvad man kunne gøre ved det? Altså, hvordan får man de her YouTuber, som ikke har så mange subscribers, til at blive set mere? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvis jeg vidste, så tror jeg selv, jeg vil leve efter det. men jeg tænker, først og fremmest, så handler det om at gøre sine ting, og være glad for det, som man gør. Ja, det. Og ligesom udstråle, at det her, det kan jeg virkelig godt lide at lave, og jeg lægger virkelig meget arbejde i det. Mm. Allerede der, så får man lyst til at se personen, hvis de vil at mærke, at er noget, man synes er interessant, det de laver, ikke? Det er helt enig, helt enig. Og så tror jeg også, at folk, de skal huske på, at selvom der ikke er så langt fra top til bund, så er der forskel. Der er rigtig mange, som for eksempel uploader hver eneste dag af de her store YouTuber. Og som altid har noget mere eller mindre spændende content. Men det er ikke alle, der har de samme muligheder. Det er ikke alle, der kan se ideen i at bruge flere timer hver dag på at lægge en video op, hvis man for eksempel ikke tjener på det, eller ikke får den samme mængde respons, som mange andre gør. Så jeg tror, at for at vi kan blive større på YouTube, så tror jeg, at det handler både om, at en fælles indsats for os som YouTubere, vi skal gøre vores absolut bedste for at promovere os selv, og for at lægge et godt stykke arbejde i vores materiale. Og så skal folk derude give os en chance, og huske på, at vi er ikke Dex, vi er ikke Brian from Denmark, vi er ikke Armin, eller nogen som helst anden. Ja, ja. Jo. Der er potentiale for, at vi kan nå de samme højder. Mm. Men i hvert fald, så er den tip givet videre, så håber jeg i hvert fald, at folk kommer til at bruge det til noget. Nu vil jeg bare lige høre for sjovt, hvordan har din 2006 gået egentlig? Hvordan har det været, synes du? I 2006? Ja. Ja, 2016. Eller så, ja, 16, hvad det er. Ja, 16. Ja, min 16, ja. I 2016, det har altså sådan rent YouTube-mæssigt, ja. Der har det været et interessant år. Ja. I 2016, det har nok været det hidtil mest mærkelige år på YouTube, siden jeg startede. Og jeg har faktisk ikke brugt mig særlig meget om YouTube her i 2016. Nej, okay. Må jeg være ærlig og sige. Jeg synes, at der har været fokus på de forkerte ting. Og jeg har selv haft travlt med rigtig meget, så jeg har heller aldrig været så inaktiv, som jeg har været i 2016. Men der har ikke rigtig været noget, der har gjort, at jeg har haft lyst til at være mere aktiv. Fordi jeg synes, at 2016, det er først og fremmest, at det handlede for meget om drama. Det har handlet om at skrive beskeder til folk, prank, lyric prank calls, eller hvad det er, det hedder. Den kender jeg godt, ja, forfærdeligt, og ordet cringe, de ting har simpelthen forpestet, synes jeg, okay. I danske YouTube community, og det er noget, som jeg ser frem til, at vi ligger bag os, og kommer videre derfra, men ikke at sige, der har også været gode ting. I 2016, der jeg har lært, hvad det vil sige at være i gang med YouTube, og det her med, hvor meget man egentlig kæmpe for at holde på de seere, man har, og også ture
udvikle nogle idéer, og nogle gange bare prøve at komme lidt ud på dybt vand, hvor man ikke rigtig ved, om det vil bære eller briste, men man må bare prøve sig frem. Jamen, jeg har også set, der har været til forskellige LAN parties, for eksempel også. Altså, ja. Og jeg forhåbentlig kan det være, at du kommer til at være med til de flere forskellige LAN parties i fremtiden. Det er helt sikkert også min ambition. Ja, det er også en måde, hvad kan man sige, at udvide sit community på, ikke? Og nu er jeg jo så privilegeret, at jeg jo har kontakter med nogle af de lidt større YouTubere. Og så bruger jeg meget dem som sparringspartner. Det kunne for eksempel være, hvad ved jeg, Lasse Madden, Benny One. Nogle af dem, ikke? Yeah. Det er nogle af dem, som jeg også kan finde på at sidde og snakke med, og idéudvikle og sådan noget. Ja. Yeah. Okay. Jamen, det er også måske en god måde at gøre det på. Altså, ja, altså, en ting, man skal gøre, hvis man også vil blive bedre, det er nok at spørge andre folk, hvad de synes om videoen. Altså, ja. Måske spørge nogle af sine venner, eller spørge, nogle af os. Altså, jeg vil være med glæde, at kigge på folks kanaler, og så se, hvad jeg synes om dem. Bare lige hurtigt skrive en kommentar til det. Eller, jeg ved i hvert fald en person, og det er Gaming med Kasper. Han laver de her anmeldelseserier, der er i danske YouTuber, og der hjælper han også alle sammen, mere eller mindre, hvor han giver feedback til folk. Så det synes jeg også, at folk skulle tage noget af i hvert fald. Ja. Så, men i hvert fald, jeg synes også 2016, det har været sådan en både godt og dårligt år. Netop på grund af de her cringy ting, også mest på grund af at drama. Men jeg synes, at det også har været et godt år, fordi at det var også her, jeg fandt på den her gaming podcast-serie. Mest fordi, at jeg synes, at det var været irriterende, eller jeg har været irriteret over, at folk de hele tiden vil have de her hurtige, snappy videoer hele tiden-agtigt. Og jeg er ikke sådan en kanal mere. Det synes jeg er lidt irriterende. Og i sidste ende så tænkte jeg, at jeg vil stadig lægge videoer ud. Altså, jeg vil stadig gerne lave flere videoer, men jeg har haft så mange problemer i mit virkelige liv, at jeg har altid tænkt, jamen hvad skal jeg gøre? Jeg kan jo ikke lave en ordentlig video på en eller anden tidspunkt på den her måde her mere. Så derfor fandt jeg på den her gaming podcast. Så derfor synes jeg også, at det har været en form for succes på den led. Og forhåbentlig i 2007, så regner jeg med at lave nogle flere videoer. Jeg har nogle andre tanker, jeg vil lave, og som jeg vil lave på min anden kanal, som hedder Studenternes Vlog, og jeg håber i hvert fald, at det kommer til at blive lidt mere udviklet. Og selvfølgelig så vil jeg fortsætte med at lave flere gaming podcasts. Og, det synes jeg også, du skal. Yeah. De er sindssygt hyggelige at lytte til. Jamen, jeg er glad for, at folk har synes, de har været gode, og jeg håber, at flere folk vil være interesseret i at lave podcasts med mig, eller rettere, hvis folk laver podcasts. Jeg har set allerede folk lave nogle allerede i forvejen. Jamen, så vil jeg med glæde være med til dem. Altså, jeg vil så meget gerne være med til andre gaming podcasts. Ja. Men jeg håber i hvert fald, at folk vil blive ved med at lave flere videoer sammen med mig, eller at folk vil lave video med mig i fremtiden i hvert fald. Det er i hvert fald en ting, jeg forventer i 2017. Jeg ved ikke, hvad det tænker du i 2017? Hvad regner du med der? Jeg tror, i 2017, jeg skal uploade lidt mere regelmæssigt, tror jeg. Jeg skal begynde at have en rutine. Ja. Og det hele, det skal ikke være så flyvsk og så tilfældigt, som det har været indtil videre. Og jeg går også med nogle idéer til nogle nye serier, som jeg... Nice. Ikke bliver afsløret her. Jeg har nogle idéer, og også blandt andet med collabs og sådan noget fra YouTubere, som man måske allerede kender i forvejen. Ja, okay. Jeg har et par forskellige jern i den, og så håber jeg på, at jeg kan forløse forventningerne, ikke mindst over for min seer, men også over for mig selv. Og det kommer også til at ske rigtig meget in real life det her år her. Så jeg håber, at jeg kan få det hele til at droppe i en højere enhed. Men i hvert fald oftere at få uploadet og så starte nogle nye serier. Altså, du nævnte noget omkring, at sådan nogen som, jeg tror det var Lasse Madden for eksempel, eller Lasse Vestergaard, han ikke lavede så mange videoer mere. Her til det tænker jeg, hvad forventer du i fremtiden for YouTube i 2017, altså for de danske YouTubere? Tror du, det bliver mere populært? Eller tror du mere, at der er så mange kanaler, at man ikke kan overskue det? Eller hvad tænker du? Hvad tror du, der kommer til at ske for den danske YouTube-community i 2017?
tror, at vi kommer til at opleve et skift, faktisk. Nogle af dem, som vi har, der er store nu, tror jeg må begynde at træde, så småt begynde at træde tilbage for den næste generation af, okay. af YouTubere. Okay. Jeg tror, vi er ved at nærme os, om det bliver i år, eller om det bliver til næste år. Det er faktisk svært at sige, men jeg tror, at vi er ved at nærme os et generationsskift. Ja. Okay, det kan godt være. Det tror jeg, ja, du er lidt ret i, faktisk. Jeg ved heller ikke helt præcis, hvad det er, jeg bygger det på, men jeg synes, det er en sjov tanke. Mm. At se folk, der lige pludselig begynder at skyde op og opnår på et halvt år, hvad nogle af de her YouTubere har brugt 2 år på, for eksempel. Ikke? Ja, netop. Jeg har selv været på YouTube i 9 år, siden det blev lavet. Altså, selv før Google havde købt YouTube. Og det var sådan, ja, der, hvor at, jeg havde lavet videoer, og det var mega populære. Og så var det, at sådan lidt efter lidt, så begyndte det bare sådan at forsvinde. Altså, de her seere og sådan relevansen og sådan noget, de forsvandt bare lige pludselig, mere eller mindre, stille og roligt. Og her tænker man også sådan lidt, jamen, jeg føler mig lidt som en eller anden form for gammel YouTuber, altså. Veteran-YouTuber, jeg ved ikke, som man kan kalde det på den måde, men altså, ja, jeg har også følt det her med, at jeg har oplevet det her generationsskift allerede, hvor at folk, de ser mere de her hurtige, snappy gameplay-videoer. Der er ingen, der gider at se de her podcasts, altså, der er ingen børn, der gider at se dem, og det er jo en af de målgrupper, der er på YouTube, det er de her børn og unge, som bare gerne vil have de her gameplay-videoer, eller et eller andet sjov, sindssyg video, som bare, går amok-agtigt. Ja. Altså, jeg har set den her generationsskifte før, og jeg tror, du har helt ret, altså, der kommer til at ske på et tidspunkt, måske i 2017 eller i fremtiden, hvor at de her store YouTuber, eller dem, der, som har mange subscribers nu, de bliver mere eller mindre sådan trådt tilbage, eller hvad man skal kalde det, de bliver sådan lidt mere udfaset, mens nogle nyere og mere, måske mere spændende YouTuber, de kommer frem. Ja. Og det glæder mig til også at se, faktisk, altså, sådan nogen som din kanal, altså, den her gastronomiske galskab, som specifikt, de har den her potentiale, og jeg tror også, Bassende Kortfilm og nogle andre YouTuber, de har potentiale til at blive større, så jeg håber, at på et eller andet tidspunkt, så kommer man til at opleve den her generationsskift, hvor man ser lidt mere spændende content. Ja. Så ja. Jeg tror, du var fuldstændig ret. Det er i hvert fald noget anderledes, det er jeg helt sikker på. Ja. Og præcis, hvornår det kommer til at ske, det er svært at sige. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Man kan ikke forudse fremtiden på den måde. Nej, men det er jo jer derude. Jer, der sidder og hører den her podcast, og jer, der sidder og klikker rundt. Det er jo i høj grad jer, der bestemmer, hvad der er ind og hvad der er ydt. Så som man kan sige, på mange måder, så ligger skæbnen jo i deres hænder, også i vores hænder, kan man sige. Ja. Altså YouTube er jo præcis, hvad vi vælger at gøre det til. Der er jo det her udbud og efterspørgsel noget jo. Altså hvis folk ikke gider at se gaming-videoer mere, jamen så må vi sent lave noget andet jo. Altså sådan jo. Det kan være, at jeg ved ikke, virtual reality, det bliver jo ind, altså for nylig jo. Så det kan godt være, at flere af de typer videoer bliver mere interessant. Eller hvis man er rigtig sådan, nu kommer man sådan virkelig fremtidsscenarieagtigt noget. Det er, at man faktisk kan kommunikere igennem YouTube. Altså for eksempel, hvis nu man skulle lave en gameplay-video, eller hvis man skulle spille sammen, så kunne man gøre det via de her virtual reality-briller, eller hvis man gerne vil lave videoer sammen, så kunne man gøre det via de her virtual reality-briller på YouTube-agtigt. Det ved jeg ikke. Ja. Men altså noget i den stil. Altså det tror jeg helt klart, det bliver noget, som bliver fremtiden. Ja, det er helt enig i. Det tror jeg også. I hvert fald, jeg vil sige tak for, at du har snakket med mig, og tak fordi du vil være med os. Så, men jeg vil høre, om der var nogle andre ting, du ville snakke omkring? Altså noget, du synes, der var spændende at snakke om? Jeg synes, det er sådan umiddelbart, at jeg synes, vi har været meget sådan godt omkring. Vi har fået nogle tanker omkring, hvad vi tror og hvad vi synes. Jamen, jeg synes faktisk, vi har været helt spektret rundt. Okay. Det var rigtigt. Ja. Jamen ja, lige tak. Jeg vil sige i hvert fald, at til alle dem derude, der hører nu, hvis I gerne vil høre om, eller vide mere omkring de her forskellige YouTubere, vi har snakket om, så kommer der en link ned i beskrivelsen til dem alle sammen. Og ja, jeg tror, hvis det var det. Faktisk næste gang, så kan det godt være, at jeg kommer til at snakke omkring YouTube som en hobby, eller også som arbejde.
Så det kan være, at du også kommer med til næste gang. Hvis du vil være med til det i hvert fald. Det vil jeg rigtig gerne. Fordi at jeg tror, at jeg har en ting, jeg vil gerne vil snakke omkring. Det kan man være sådan en teaser måske. Det er, at folk hele tiden siger det her med, at nu stopper jeg på YouTube. Og det er en ting, jeg har en holdning om, og jeg tror også, at andre folk har en holdning om. Og jeg ved ikke, om du kender til de her YouTube-videoer, hvor man siger, at jeg stopper med at lave YouTube-videoagtigt. Og det er gået mig på sinde. Ja, netop. Og i hvert fald, jeg har nogle tanker om det, og jeg tror også, at det vil være fedt at høre nogle andres tanker om det, som jeg håber, at folk vil være med på og høre på næste gang til gaming-podcasten. Mm. Og så håber jeg også, at du vil være med til det på et tidspunkt. Det vil jeg meget gerne. Yes. Jamen igen, tak fordi du var med, og tak til alle lytterne, som har hørt med. Og igen, altså hvis I vil downloade den her podcast, der kommer link ned i beskrivelsen til det hele. Og så tror jeg, hvis det var det, så kan jeg spørge, om du vil sige peace sammen med mig, og så slutte det her. Ja. Yes. Så siger vi 3, 2, 1, peace! Peace! Tak for det. Vi ses. Hej. Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og husk at I vil dele den her video.